Oh yeah. Yeah. Hvad var det dog, der skete? Mit vinterfrosne hjertes kvart mod smelte ved at se det den første dag i mars. For gennem brød den sorte jord, og gavde gav sit sølver flor. I seng af himlens tone, en lille anemone, jeg plantede der i fjor. På Lolland jeg den hente, et kærtegn fra min fødeø, så gik jeg der og vente, og tænkte den må dø. Den savner jo sit skovkvarter, sin lune luft, sit fæl og lær. I denne fjendske zone, hvor går min anemone, jeg ser den aldrig mere. Nu står den der og nikker, så sejrer selv i Jyllands grus, ukuelig og sikker, trods ensomhed og gud. Som om alverdens modgang her har givet den et større vær. Min lille amazone, og dog min anemone, som søens bølge skær. For denne rene farve, den er mig som en vårens dåb, den lader mig nyfødt arve en evighed af håb. Så bøjer jeg mig der mod jord, og stryger ømt i silver flod. En fli af nådens fugle, du lille anemone, hvor er din skat for Mone, den plejer jeg altid at få en buket af Abby til min fødselsdag. Når hun er oppe og køber en fødselsdagsgave foran der, så tager hun en buket af anemoner med hjem fra skoven i Mogensdrup. Og hun sagde til mig den anden dag, at du får ingen anemoner i år. Jamen, skovbunden den er sikkert hvid. Men det var så også det. Se, den her kun, hvis vi havde en mægtig god pianist, og et rigtig godt klaver, men det har vi ikke. Men vi prøver alligevel ud med sejlse. Ja. I sommer sol ved den hvide hest, hvor alle roserne gro, hvor munter fuglene synger, der glemmer du alt, hvad der tynger. Der fejrer sommeren sin bryllupsfest, på denne dejlige jord, du lig sent i hjerte for yngre, sig her din kærlighed bor. Så blå er himlen kun, hver gang jeg rækker dig min mund, og din røde kin røber samme sin som de blå. Ser på dig, en yndig blå, forklemmer jeg. Vil du være tro, tør jeg stole på, at himlen kun er blå. Ja, nu kommer jeg, de ser jeg iler. Hvad kan jeg betjene, hersker værne med? Kommer jeg ser de smiler, hvor kan man være mere end en enkelt sted? Giv dem nu bare til, nystedets landlighed, det lokker altid en bid brød og kaffe ned. Og tænk på deres pige, den hulle, den eneste løvhold! Ja, nu kommer jeg til tjen. Man kan vel ikke gøre for, at man
han har charme. Og rent magnetisk drager frygten også af fru. Der bliver for min skyld udstødt suk i mange farme. Og der bliver drømt om mig i mange jomfrubu. Jeg er ligefrem været rundt i hvide kvinderarme. Så jeg må sådan gå og passe på mig selv. Skulle man have røg, fordi man har en smule charme. Man kan vel ikke gøre for det, at man vil. Det er det skønneste, jeg vil. På dig, jeg tænker. Og al min dybe kærlighed, jeg evigt vil dig skænke. Ach, dig, jeg elsker småtte værre, en dejlig drøm at være. Giv mig dit hjerte, så lover jeg dig, får du mit igen. Når herre sol er pusset og så fin, i livets blå tarin, sin stråle slår. Bort fra sale slam, du straks på timen må, med snok og sømsko på, og hvad det går. Så synger vi med! I sommer sol ved den hvide hest, hvor valde roserne gro, hvor munter fuglene synger, der glemmer du alt, hvad der tynger. Der fejrer sommeren sin bryllupsfest på denne dejlige jord. Du i sin lille hjerte forynger, sig her din kærlighed bro. Det var jo en operette fra Tyrol. Danskerne kan også skrive operetter, og det kunne Mogens Dam, og det kunne Emil Resen. Og vi kommer med to vers af en af hans melodier. Du tror før, Bjørn. Herren, som skabte alt på jord, skabte også dette bror. Og så vil svinmarken surt, fjerdræer, fisk og sødt og surt. Tror jeg, at den ting er god, blot for at visne på sin rod? Nej, for at skænke kraft og mod, skabningens stolte herre. Ak, hyld og blod, til overflod, gav mild og smeltes og blev på os glæd og give. Så han sig omkring, har jeg nu husket alle ting. Der så han Adam som en sten, sove og straks han var i sin. Tog han et overflødigt ben, og skabte så en kvinde. Vild himlens kunst, for ham og kunst, til fryd for sjæl og lem, gav han os en kvinde. Yeah.